Ældrecenteret ved Skovgaden er begyndt at bruge deres nye klimahave. Vi var en tur forbi en af de første aftener, hvor de kunne nyde haven. Vi fik os en snak med centerlederen. Sanne, det er første gang, I har sådan, kan man sige, begyndt at bruge den her klimahave, og den er ikke helt færdig. Kan du fortælle først, hvad der mangler? Jamen, vi mangler en bro, der skal laves, så man kan gå over der, hvor der også skal løbe vand. Vi mangler en vandtrappe, og vi mangler overdelen til vores orangeri, der er, den murede sokkel, der, som det er nu. Og så mangler vi at få lavet en masse stier rundt i haven, som skal lægges an. Man kan allerede se nu, at der er jo musikinstrumenter, og vi har ikke været så længe, der har allerede både været børn og ældre over og lege lidt med det. Det har der nemlig bedst, at man sidder og tænker her helt stille, så er der nogen, der spiller. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt. Hvornår forventer I, at de sidste ting kommer på plads? Altså, der er noget med, der er sommerferie for dem, der bygger det, skulle jeg til at sige. Det er der nemlig lige nu. Jamen, jeg tænker, bliver man nogensinde færdig med en have? Det gør vi vel egentlig ikke. Altså, så jeg tænker, at når vi når hen i september engang, jamen så tænker jeg, at haven her, altså selve området herinde, at det er færdigt. Ja. Men så er der jo stadigvæk en masse udenom, og der er en masse vand, der ikke er afkoblet endnu. Man kan se allerede nu bare det, at der er græs, og der er også kommet lidt blomster herinde, og det begynder allerede. Man kan godt forestille sig, hvordan det måske ser ud som færdigt. Lige præcis. Vi tror på, at det bliver rigtig, rigtig godt. Og jeg vil sige, at de gange, hvor vi har jo fået en masse regn, så det er rigtig kunne blive prøvet af det sidste stykke tid. Og det fungerer bare, som det skal. Så det er bare rigtig, rigtig godt. Så man kan sige, at formålet med, at I selv afleder vandet, den mission, den ser ud til, den lykkes i hvert fald. Helt sikkert. Helt sikkert. Og hvad med de ældre? Nu er det jo så egentlig første gang, de ikke har kunne få lov at nyde det, fordi det har regnet ret meget. Men hvad siger de til det? Jamen, de synes, det er vældig, vældig spændende, og der er ganske få, som ikke lige synes, de vil være med i aften. Og alle synes, de skal ud og se, de skal ud og følge med, hvad der nu sker i haven, og de synes, det er så hyggeligt, at vi har fået fælles areal, hvor vi kan grille og lave nogle fælles arrangementer. Nu er det aften, og det er sommerferie, det, men ellers tænker vi jo også, at vi skal have besøg af børnehaven. Nu sker jo igen af dagplejerne, som også var her på indvielsesdagen til kæmpe, kæmpe succes. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Ja, der var rigtig mange hernede til indvielsen. Det var der. Og det med børnehave, og der kommer ned og sådan noget, altså man kan også se, der har der allerede løbet nogle yngre gæster. Det har der. Der kommer tit børn lige løvende og skal lige prøve musikinstrumenterne, og der er også folk fra nabolaget, der lige skal igennem og kigge, hvordan går det egentlig med haven, og hvor langt er det nået, så ja. Det er rigtig, rigtig dejligt. Det er jo det, vi gerne vil skabe. Det er jo et sted, hvor, som er åbent for alle. Ja, det er jo også med til, at så sker der netop noget heroppe, ja, kan man sige. Ja, lige præcis. Der er men noget at holde øje med. Ja. Det kan være, at vi kommer forbi, når I så noget lille smule længere, så ja. Kan vi tage næste trin. Det skal I være meget velkommen til. Ja. Du skal have tak, fordi du vil snakke med os. Selvfølgelig.